fugttransport i ydervægge. Når mennesker opholder sig i en bygning, hvor de for eksempel laver mad, vasker tøj og går i bad, så producerer de fugt til indeklimaet. Den fugt øger luftfugtigheden og skaber et damptryk indenfor, der er højere end udenfor. Får vi ikke fugten væk, giver den et dårligt indeklima og gode forhold for vækst af skimmelsvampe. Derfor er det vigtigt, at vi lufter ud, ventilerer med udluft. Men fordi damptrykket er højere indenfor end udenfor, vil noget af fugten også vandre ud igennem konstruktionen. Dette kaldes diffusion. Og hvis en bygning ikke er tilstrækkeligt lufttæt, kan fugten også komme ud med en luftstrøm gennem for eksempel sprækker i konstruktionen. Dette kaldes konvektion. Fugt, der bevæger sig ud gennem en isoleret konstruktion, vil møde gradvis koldere lag, hvis der er koldere ude end inde. Det kan give problemer, fordi kold luft kan indeholde mindre fugt end varm luft, og derfor stiger den relative luftfugtighed i takt med, at den fugtige luft køles ned. Det giver risiko for vækst af skimmelsvampe. De opstår nemlig, når luftfugtigheden bliver høj nok, og temperaturen samtidig ikke er for lav. Af den grund indbygger vi et tættesplan i konstruktionen, der skal bremse eller forhindre, at fugt fra indeklimaet trænger ud i den kolde del af konstruktionen. Tættesplanet skal omslutte hele den opvarmede del af bygningen.